så, buddy? Hvad så, mand? Hvad så? Velkommen tilbage. Ah, jamen tak. Du har været min allerførste dybværdssofa nogensinde. Ja. Er det ikke vildt, mand? Er det ikke det vildeste, jeg nogensinde har hørt? Verden. Jeg ved ikke, om jeg startede det. Så er vi tilbage. Det er fandme dejligt at være her. Men der er sket en del siden, du var her sidst. Ja, er du sindssyg, mand. Jeg er blevet gift i mellemtiden og alt muligt. Tusind tak, mand. Tak. Det er dejligt. Dejlige Katrine og I var med til brylluppet, og tog Charlie med. Jeg var sådan, man sendte invitationen, fordi man skulle. Ikke på den måde. Altså, branche networking. Ja, var sådan, Dybvad er meget vigtig. Han har jo nogle programmer, han skal med. Det var simpelthen, fordi vi sagde, I har lige fået Charlie, det kommer ikke. I siger nej, men vi vil gerne have med. Og så var vi sådan, vi kommer, og så I er bare så cool, I to mand. Tak. Eller tre. Charlie tog det også. Ja, det er fandme også cool. Ja. Jamen, han var måned gammel. Stod og fyrte af hele aftenen og bare, kæft mig. Ja. Kan noget boogie, han er vildt smidig. Min største frygt, eller i hvert fald, hvis jeg har... Når jeg kender, altså, ligesom hvis man... man spejler sig i andre, hvis man tænker, sådan der skal jeg ikke have det. Har du ikke kendt noget med nogen, man kigger på et parforhold og tænker, det der skal jeg aldrig nogensinde. Jo, fuldstændig. Sådan har jeg også haft det med folk med børn, der er nogen... En ven, som for eksempel... Det har blevet flere gange nogen, der ligesom siger, vores barn kan ikke passes. Det kan ikke... Hvor man sådan, det er også noget, man bestemmer lidt selv. Eller sådan noget, hvis, ja. Jo. Ej, altså, alle børn kan jo passes. De kan jo i princippet blive passet af den bjørn, der bare vandrer forbi dem, når du smider dem ud i skoven. Og så er det sådan, jamen den er jo der. Altså, den dør jo nok ikke. Forhåbentlig. Teknisk set er den blevet passet. Men jeg kan også mærke, at jeg allerede er bange for at træde nogle over tæerne, fordi det er sådan noget forældreshaming. Ja, ja. Men jeg har i hvert fald sådan, lad os prøve at se, hvordan det går. Lad os se. Jeg ved ikke. Vi har ikke haft børn før. Vi ved ikke, hvad de kan. Men lad os se, om vores barn kan blive passet, når det er en måned gammel. Og så lavede vi sådan en prøvepasning hos sine forældre. De skulle bare lige sådan en time og sådan noget. Mm. Og så gik vi lige lidt ud i Aarhus, og så skrev de, hey, bare bliv længere. Ej, bliv nu længere og længere. Så gik vi og spiste og drak vin, og så var vi væk i 6 timer eller sådan noget. Og det gik bare pragtfuldt. Og så holdt de jo bryllup på et hotel, hvor man ligesom kunne have et værelse. Og så fik vi Maries forældre til at komme og passe ham op på værelset. Så kunne man altid lige løbe op. Så kunne Marie lige løbe op og arme, så kunne man ned til festen, og så kunne hun drikke videre. I ved. Altså, jeg havde en kammerat dengang, en Jehovas vidneven, som fik en date, eller det er den klassiske måde, man lidt kommer ud af det, der man bliver forelsket en, der ikke er Jehovas vidne. Ja. Og så blev han forelsket en pige, og så var det sådan noget, det måtte han jo ikke, for hun var ikke Jehovas vidne, så det, forældrene prøvede at fjerne dem, og fjernede hans telefon fra ham om natten, og sådan noget, så de kunne tjekke, at han ikke lå og skrev til hende og alt sådan noget. Ja. Så det, han gjorde, så sov han ved mig, og så min mor, hun sover rigtig tungt, og så var vi sådan, så sniger vi os ud om natten, og så kunne de aftale, hvornår de skulle mødes, og hvor de skulle mødes, og så sniger vi os ud om natten sammen, sådan, fordi så hvis man blev opdaget, at man var ude, så er det sådan, ej, vi var bare ude og føjte og drenge ekstra. Ja. Og så tog de op, og så cyklede man langt op, og så sad de her to 14-årige, og mødtes på en bænk i sådan noget helt hed Romeo og Julie, du ved, forbudt kærlighed, hvor de bare sad og bare sådan ind i hinandens øjne, og bare sådan, they will never take us apart, my love. Og så sad jeg som verdenshistoriens største tredje jul lige ved siden af. Og bare så åbnede pakker med Pokémon-kort. Jeg har lige fået en Charizard, så det er jo også fed aften for mig. Jeg prøver bare at være bedre, fordi min far, han er heller ikke... Han prøvede også altid at lave mad til os. Ja. Eller han prøvede ikke altid, nogle gange. Min far laver sådan... Han har lavet frysepizza med plastik på. Ja. Det er de minder her, jeg har været på weekend. Altså, den er tilberedt, men bare med plastik på? Ja. Han putter... Altså, der står grædderne og sådan noget. Hvornår finder man ud af, at det ikke er ost? Alt for sent. Igen, rigtig dårlig mave. Man har jo godt prøvet, når man er beruset, og så skolde sig selv op i ganen, fordi man ikke kan vente til, den bliver kold. Ja. Ja, eller den der i burgeren, hvor man også bare får bare spiser meget papir. Der bliver ved med at spise, selvom at man har lava ind i munden. Det må være lidt det samme, ja. Føler jeg. Jamen, det er lidt det samme. Så er frysepizza, lavede han. Og så prøvede han at lave and en gang.
Ja. Hvor at det han gjorde, det var, at i det her række, det her sådan række villas, eller hvad hedder det, lejlighedskvarter, vi boede i, så var der en and, der stavrede ind. Altså en stiv and? Ja, en stavrede. Du ved, de går altså sådan lidt ja. Ind i hans, ind i bagmanden, og så tog han rør, og så gik han ud af, kan jeg sige, yeah, fucking duck, og så baskede han den der rør, den der and ihjel, ude i vores forhave, og gik ind og stod og flåede den i det der lille køkken. Så der bare var fjer og blod og indvold ud over det hele. Og så prøvede jeg bare, at han tog hele anden og lagde ind i ovnen. Og så fik jeg den tørreste and, jeg i mit liv har spist til aften. Og det har jo været sådan en tam and, siden den bare sådan er gået op til ham. Helt sødt og bare. Den har sikkert haft et godt forhold til naboen. Sådan en eller anden bedstemor, der bare er ude og lede efter den hver dag. Jamen altså, han har jo været forud for sin tid. Det er jo både sådan noget back to nature, nynordisk og handel lokalt og alting. Han er OG Nikolaj Kirk. Det er det, du siger. Så har jeg tævet aftensmad.